Men jeg hæfter mig ved, at før han lavede den der sang, som hed, hvad den hedder? Den hedder Superliga. Han lavede sangen om efter attentatet. Før hed det, at Pia K. var krig. Men nu hvor Dansk Folkeparti har sådan noget som 23,5% af meningsmålingerne, så synes jeg nok, det er bedre, at jeg er syg. Og jeg ved ikke, hvad jeg skal mene om det. Jeg har skrevet en kommentar, som vist nok kommer i Berlingske Tidende en af dagene her, hvor jeg hæfter mig ved, at det er mærkeligt nok, at denne morsomme og modige mand, hvorfor synger han ikke om, at Store A er syg i hovedet, eller Fisfis fra Odense, eller voldspsykopaterne fra Antifascistisk Aktion? Og det kan jeg godt forstå, for det tør han jo ikke. Det han ved er, at folk som Pia Kjærsgaard og mig, vi kunne aldrig finde på at gribe til vold. Vi kender heller ikke nogen, der vil gøre det på vores vegne, og det er vi glade for. Fordi vi opererer på den måde, at vi siger vores mening. Vi kunne aldrig finde på at bruge andre metoder end dem. Og det ved han jo udmærket. Så han siger jo ikke, at du var en Petersberg syg, eller en eller anden imam er syg. Det skal han nok holde sig langt væk fra. Så jeg synes, han er en temmelig fej person, og det må han jo så selv leve med. Nu er du selv lidt inde på det med, hvilke metoder forskellige mennesker benytter sig af. Hvilke menneskelige kvaliteter sætter du højt? Troskab, ærlighed, søgen efter sandhed, udholdenhed. Søgen efter sandhed, den er central for dig som historiker. Ja. Det betyder ikke, at jeg har fundet sandheden. Og der var vist nok en klog mand, var det André Gide, den franske forfatter, som sagde, at du skal aldrig stole på dem, der siger, at de kender sandheden. Og det mener jeg heller ikke, man skal. Man skal heller ikke stole på mig, fordi jeg siger, at jeg kender sandheden. For jeg kender ikke sandheden. Jeg tror ikke, der er nogen, der gør det. Men det, som er vigtigt, det er, at man ikke opgiver at søge efter den. Det vil sige, at man hele tiden har et kritisk blik på de kilder, som er omkring en. Altså de observationer, man kan foretage sig, de tanker, man støder på. Det må man ikke opgive. Sandheden finder vi aldrig, for der findes ikke nogen sandhed. Der findes en søgen efter sandheden. Er vi generelt for lidt kritiske i forhold til etablerede sandheder i Danmark, for eksempel? Undskyld, hvad siger du? Er vi generelt for lidt kritiske til etablerede sandheder i Danmark, for eksempel? Ja, altså desværre er vi jo vi er blevet mindre og mindre kritiske. Dengang jeg var barn og ung og læste på universitetet, der kunne man i det mindste tillade sig at have diskussioner om de store ting. Man kunne betvivle sandhederne. Altså der var diskussioner for og imod kommunismen. Ikke? Man kunne være borgerlig på den måde, at man ville afskaffe velfærdsstaten. Det ville jeg personligt ikke, men det var der nogen, der mente. De konservative sagde, at pengene har det bedst i borgernes lommer dengang. Ikke? Og det var en ærlig diskussion, hvor ingen stak noget under stolen. I dag kan man ikke tillade sig at betvivle noget som helst. Altså, du kan tage for eksempel klimadiskussionen. Nu er der lige kommet en ny rapport fra FN's klimapanel, som går ud på, at alle videnskabsmænd i hele verden er nu fuldstændig overbevist om, at CO2 skaber opvarmning. Nej, det er alle videnskabsmænd ikke enige om. Der findes en stor gruppe videnskabsmænd, som mener noget helt andet. Det kommer ikke til ord i den offentlige debat. Man kan ikke tillade sig at diskutere, om multikultur nu også er en god idé. Det er vedtaget. Velfærdsstaten er Guds gave til menneskeheden, og det skal ingen betvivle eller have ret til at vinde noget andet om. Altså, rummet for uenighed bliver mindre og mindre. Og det, der sker i sådan et samfund, kombineret med, at ytringsfriheden hele tiden er under angreb, det, der sker i sådan et samfund, det er, at det kan ikke løse nogle problemer. Det kan ikke engang identificere problemerne. Fordi selve det at sige, at der findes et problem, vil blive betragtet som illoyalitet og frafald fra den herskende ideologi.
Og det synes jeg er et uhyggeligt fænomen, og vi er alt for få, som våger at gå imod det og sige, vent nu et øjeblik og spis nu brød til. Kan det være rigtigt? Er islam fredens religion? Er det overhovedet en religion? Jeg anerkender, at der findes begavede mennesker, som mener noget helt andet om islam end mig. Udmærket. Jeg læser med stor interesse deres bøger. Og så lad os have en diskussion om det. Altså, ligesom vi kunne have en fornuftig diskussion om kommunismen i sin tid, for og imod, og det gik hårdt for sig. Men vold var der jo aldrig tale om. Altså selv under den kolde krig var der jo ikke nogen kommunister her i landet eller andre steder, som gik rundt og skød deres modstandere, og vice versa. På universitetet havde vi adskillige fremtrædende kommunister. Der var gymnasielærere, som åbenlyst var kommunister. De blev lige så respekteret som alle mulige andre, fordi deres fag, fordi fagligt set var de dygtige og gode. Og så kunne man jo diskutere politik og ideologi ved siden af. Den kultur, synes jeg, er gået i glemmebogen i dag. I dag er det sådan, at du kan jo ikke begå dig på et universitet, eller på et lærerværelse på et gymnasium, hvis du for eksempel siger, at du stemmer på Dansk Folkeparti. Så bliver du frosset ud. Din karriere er sandsynligvis forbi. Medmindre du har fast ansættelse, men du avancerer i hvert fald ikke. Og det er det til trods for, altså, at op mod en fjerdedel af landets befolkning, og ifølge nogle meningsmålinger, kunne en tredjedel af landets befolkning tænke sig at gøre Dansk Folkeparti til deres parti. Vi har altså et herredømme af folk med ganske bestemte opfattelser, som i øvrigt hænger sammen. Og disse mennesker mener ydermere, at de har ret til at påtvinge andre deres ideologi, som de ikke selv mener er en ideologi. Det mener, det er den rene og skinbarlige sandhed. Og det er meget farligt. Og det kritiserer du. Du siger det, du ser som sandheden. Jeg kunne tænke mig at spørge dig, har du forbilleder, historiske personer, som du mener gjorde det rigtige på et tidspunkt, men blev udskilt af deres samtid? Ja, men jeg tør næsten ikke nævne dem, fordi så bliver det bare til, at jeg skal starte mig op som deres ligemand. Det er jeg absolut ikke. Altså, men jeg skal vælge et forbillede, så må det blive George Orwell, den engelske forfatter. Han er en meget bedre forfatter, end jeg er, så jeg skal ikke gøre mig til hans ligemand, men han havde nogenlunde samme baggrund som jeg. Han startede som revolutionær kommunist. Trotskist var han ved nærmest, ikke? Kæmpede i den spanske borgerkrig, blev desillusioneret og vendte sig så mod ideologien. Arthur Koestler kunne man også nævne. Og hvis jeg må være så fri, Winston Churchill, som jo måtte tåle alt muligt hån og spot og latterliggørelse og udfrysning, da han advarede mod nazismen. Men som endte med at få ret. Altså i dag, en afstemning i England viser jo, at han er den mand, som englænderne sætter højst af samtlige muligheder. Det vil det ikke gøre med mig, tror jeg, men det, nu du spørger om mine forbilleder, så må jeg sige, at det er folk som dem, som jeg hælder hovedet til. Men tror du tiden vil vise, at du også får ret? Ja, det tror jeg. Det er jeg overbevist om. Om det sker på denne side af graven, det gør det nok ikke, og der vil formentlig altid være folk, som vil sige, at jeg var et røvhul, eller er et røvhul. Det er ligesom omkostningen. Men hvad skal man sige om det? Det er min fornemmelse, at jo mere udvikling i Danmark viser sig og stemmer overens med det, som jeg har skrevet for 10-12 år siden, jo mere forhat bliver jeg. Fordi du altid havde den, som får ret. Specielt hvis du selv har uret. Og det tror jeg er en skæbne, som er uafvendelig. Hvordan vil du gerne have, at du skal blive husket?
Som en, der ikke gav op. en, der holdt fast i udgangspunktet som historiker og ikke som en bankebuks. Er der noget, du fortryder i dit engagement som islamkritiker, forkæmper for ytringsfriheden? Nej. Det gør det skulle være. Man kan sige, at et par formuleringer i tidens løb har måske været mindre smart, end det burde have været, men altså på den anden side, hvis du deltager i den offentlige debat i 10-15 år, så ryger der fingre i panden fra tid til anden. Jeg kender ikke nogen, som har undgået det. Så er det bare det i mit tilfælde, hvis jeg kommer til at sige en forhastet udtalelse, så bliver jeg trukket i byretten. Ikke? Det gør andre jo ikke. Altså, når nu afdøde chefredaktør Seidenfaden, rest his soul, når han skrev for eksempel, at Pia Kjærsgaard og jeg var vaneforbrydere i politikken, ja, så kunne vi jo sådan set godt have meldt ham til politiet, fordi det er jo en alvorlig anklage og blive skyldt for at være vaneforbryder, specielt når man er ustraffet. Men det gjorde vi jo ikke, fordi vi ved jo godt, at hvis jeg havde kaldt Tør Seidenfaden vaneforbryder, så havde jeg fået en opringning fra hans advokat dagen efter. Men sådan spiller klaveret jo ikke, så der er ligesom forskel på fisk i det her samfund. Nogen har anklagemyndigheden som rettens ører, og i hvert fald pressens ører, andre har ikke, men sådan er betingelsen.